Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. Og i dag skal det helt specielt handle om skældud. Og inden jeg så rigtig går i gang med at dele det, jeg gerne vil dele, så vil jeg bare lige have, at alle mærker efter, hvordan havde du det sidst, nogen sagde noget til dig, som de var utilfredse med. Om det var chefen, eller ægtefællen, eller teenageren, eller noget andet. En eller anden, der sagde, hold kæft, hvor er du dum, eller nej, hvor er du tarvelig, eller hvor var det dumt gjort. Et eller andet. Bare lige mærke efter en gang. Nu ved jeg ikke, om I har det ligesom mig, men når nogen siger sådan til mig, så bliver en lille del af det herinde. Også efter, at vi måske har snakket ud og sådan blevet gode venner, eller chefen har sagt, ved du hvad, du gør mange gode ting, nu skal du ikke køre ned på det her, eller hvad det nu kan være. Så er der en lille del, der bliver herinde. En lille del, der siger, ja, men det var jo ikke særlig godt. Nu må du virkelig gøre dig bedre, nu må du virkelig gøre dig mere umage, fordi at du gjorde faktisk ikke chefen særlig stolt der, eller ægtefællen, eller barnet, eller hvad det kan være. Og det ligger og rumler i os. Nu sker det ikke så tit, jeg får skæld ud heldigvis. Men for mange af vores børn, så sker det mange gange om dagen. Og vi skal ikke tro, at de vender sig til det, og at det gør ikke noget i dem. Der vil altid, tror jeg, blive en lille del af det indeni. En lille stressfaktor, en lille bitte pakke, der sidder og siger, du gjorde det igen. Du er også dum, du forstår det heller ikke. En lille bitte pakke, eller måske siger den, du er dum, du forstår altså om den, der skælder ud. Men der bliver en lille pakke af noget negativt indeni. Men der er nogle regler omkring skældud, som jeg tror kan hjælpe rigtig meget. Og det jeg har fundet ud af, det er, at mange af vores børn og elever ikke har den samme empatiske forståelse, som mange andre har. Så jeg kan ikke bare sige, ej, nu gør du godt nok alle her kede af det, eller sådan noget. Jeg er nødt til at fortælle, hvordan jeg selv har det. For jeg kan ikke regne ud, de kan regne ud. Så jeg siger, nu begynder jeg at blive sur. Hvis ikke det hjælper, at jeg selvfølgelig fortæller, nu begynder jeg at blive sur, fordi du kommer ikke, når jeg siger, at du skal lave matematik. Eller du kommer ikke, når jeg siger, at nu skal vi spise. Jeg begynder at blive sur ind i, jeg begynder at blive ked af det måske, hvad det nu kan være, jeg bliver. Og så siger jeg så, nu kan jeg mærke, at det er tæt på. Så nu tæller jeg til 10. Og når jeg kommer til 10, så er jeg sur. Eller tæl til 3, eller hvad du nu bliver enig med dig selv om. Bare gør det samme hver gang. Så siger jeg måske 3, 2, 1. Hvis jeg flytter den sidste finger, så er jeg sur. Det jeg har oplevet, det er, at jeg aldrig når at tippe den finger, når først børnene ved, hvad det er, jeg bliver, og hvordan jeg bliver det, og hvad det er, jeg gør. En anden ting, det er, at lad være med at skælde ud, uden du har et nært forhold. Lad være med at komme ind som ny i klassen og bare begynde at skælde ud. Du har ingen anelse om, hvem du skælder ud. Jeg vil gerne give et eksempel. Jeg var lærer i en specialklasse, og mine elever holdt frikvarter med en masse andre elever. Og en af mine elever, som havde autisme, det har han sikkert stadigvæk, han sad op i et klatrestativ sammen med nogle andre. Det han ikke vidste, han havde siddet der helt frikvarteret, fordi der var han ligesom lidt i sikkerhed der. Det han ikke vidste var, at dem, der sad ved siden af ham, de var stukket af fra en lærer, som var meget sur. Og den her lærer kommer hen og ved ikke præcis, hvem af drengene der, hun er sur på. Hun ved bare, at hun råbte efter nogen, som stak af. Og hun begynder at skælde dem alle fire meget ud, med meget hård lyd, og hun vil bare have dem herned nu. Men den her dreng tænkte, det er jo ikke mig, det er jo de andre. Jeg har jo ikke gjort hende noget. Men hun ved det ikke, og hun bliver tosset på ham, og truer ham med alt muligt, og det ender med, at han går ned og kaster sten på hende. Ikke fordi han er et voldeligt barn, ikke fordi han er sådan en, der kaster sten, men fordi hun presser ham helt derud, hvor han slet ikke kan bunde, og han forstår overhovedet ikke, hvorfor han får skæld ud. Så et rigtig godt råd er aldrig at skælde ud, uden du har et nært forhold, uden du kender den, du skælder ud rigtig godt. Og en anden rigtig god ting, det er, at du ikke skælder ud offentligt. Selvfølgelig må man godt sige, det der vil jeg ikke have. Jeg kan ikke lide, at du taler sådan til mig. Men ting som er en, kan du ikke forstå, at når du gør sådan, så gør du dem kede af det. Dig kan jeg jo ikke have i denne her klasse, eller du er ikke en særlig god bror, når du, og sådan nogle ting. Sådan nogle snakke skal man have på tomandshånd. Sådan nogle snakke skal man have, hvor der ikke sidder en masse og lytter. Og alle, der er gift, ved det. Hvis ægtefællen brokker sig i offentlighed, så sviger det bare 50 gange mere, i hvert fald for damer. Jeg ved ikke, om mænd har det på samme måde. Men vi har brug for at blive højnet, når vi er i det offentlige rum. Og tage den følsomme snak i det lille rum. Det har alle mennesker, tror jeg. Så tag det med, når du også skal komme med den dårlige snak, den hårde snak. Så tag det på tomandshånd. Og så en vildt vigtig ting. Husk at sige, når du ikke er vred mere. Husk at sige, at nu har vi snakket ud, nu er jeg glad igen. Den måde, jeg i mange år fortalte børnene, nu var jeg ikke sur mere, det var, at jeg klappede dem på ryggen, eller adede dem på kinden, eller sådan noget ting. Og da jeg er omgivet af børn med autisme, så reagerer de tit, au, au, eller åh nej, nu rører hun ved mig.
Og jeg tænkte, jeg sendte signal, nu er vi gode venner igen. Og de tænkte signal, åh man, hun kan stadig ikke lide mig. Det var det, de læste. Så jeg måtte igen, ligesom jeg måtte lære at sige, 1, 2, 3, nu er jeg sur, så måtte jeg sige, åh, nu er jeg glad igen. Hvor var det godt, vi fik snakket om det. Nu kunne jeg rigtig godt bruge en krammer. Så er der nogle to ord, du skal prøve at undgå for alt i verden. Og det er ordet altid og aldrig. Og det gælder jo til alle mennesker, det her. Når vi bliver sure, så siger vi tit, du gør heller aldrig, men du gør altid. Og det er som regel noget negativt. Du tager aldrig opvasken, du roder altid. Allerede her vil mange af vores konkret opfattende børn stå helt af, fordi det passer jo ikke. Jeg ryddede jo op til jul. Og så siger du bare, at jeg aldrig rydder op. Og allerede der har du mistet forbindelsen til det her barn, til det du egentlig gerne vil sige. Så vær så konkret som muligt og undgå altid og aldrig. Og det gælder jo til alle mennesker. Der er ikke rigtig nogen mennesker, der kan lide at høre, at de aldrig kan, eller de altid gør noget negativt. Så det var det, jeg ville dele med omkring skældud. Vær meget mere, i stedet for at sige, hvor bliver jeg sur på dig, så sig den der ting, når du tager den røde kuglepen, og jeg har sagt, du skal bruge blyant, så bliver det irriteret. Så bliver det sur. Det skal du lade være med. I stedet for at sige, så hør du efter, hvad jeg siger. Så prøv at gøre det småt og konkret og opbyggeligt. Fortæl det, du gerne vil have, og ikke det, du ikke vil have.